Hej, jeg skal have 2 af de der softice, 2 store. Bare lave en til. Hvad er det for noget drøs, det der nye, det er det grønne? Grønne, det er pistachedrøs. Bare roligt. Værsgo. Tak skal du have. Hej, hej. Flyt jer for helvede! Flyt dig! Flyt jer for helvede! Flyt dig for helvede! Det var dejligt med en løvetur. Hvad fanden glor du på? Flyt jer for helvede! Hold da kæft for skært pis. Flyt dig for helvede! Hvad laver han? Svin! Ja, så skal det blive dejligt at komme af med et par kilo. Det hænger op til fokker. Flyt jer for helvede! Har I ikke nogen fadøl? Flyt jer for helvede, flyt det! Flyt det kamera for helvede! Hvad er det, du har der? Svampe. Hvad er det, I til? Til tørse af hovedet. Kan I holde den der? Skal du have et stykke pizza? Nej tak. Og bare åbne munden. Nej tak. Du vil ikke have? Nej tak. Det smager ellers godt, du ser lidt tynd ud. Nej tak. Jeg lægger det her, så kan du spise det senere, du. Flyt jer! Ja, det var så det. Ja, det er ikke noget. Jeg er nødt til at løbe maraton hver dag næsten. Og tabt 100 kilo, kan du se. Jeg skal have 4 Big Mac-menuer. Ja. Og så 3 McChicken. Ja. Hvad er det for noget cheesy and bacon supreme? Det lyder lækkert, så lad mig få 5 af dem. 5 af dem, Så skal jeg have 4 Sunday Ice. med vores Med hænder. røstbærgecreme. Ja. Og så skal jeg have 2 quarter pounder. Så 5 bakker pomfritter. Ja, med sovs til. Ja tak, masser af sovs. Masser af sovs. Ja tak, og så måske også nogle af de her McNuggets. Ja, hvor mange af dem? 12. 12 af dem. Ja tak. Jeg venter det dernede. Det gør du jo. Det er godt, du har det. Nej. Hej, jeg skal hente noget mad. Ja. Og så var der noget mad her. Er der mere? Ja, men der var også lidt her. Tak for det. Værsgo. Velkommen. Kom det for helvede. Man må godt forkæle sig selv lidt, når man har lavet 140 km i dag. Det er godt lige, når jeg har løbet så langt. 140 km. Så kom herhen og sidder nede i udsigten. Flyt dig! Flyt dig! Ja, tak! Hej, jeg skal bare så vanligt. Er de klar? Tak skal du have. God weekend. Hej! Flyt jer for helvede. Flyt jer. Kan så komme væk? Flyt jer. Kom nu for helvede. Luk de lort op for helvede der også. Der koster fiskefrikadellerne. Jeg var jo helt oppe ved Sjællands Odde og vender så tilbage. Nu er jeg så her hjemme i Hundi. Så skal jeg lige ind og kigge på nogle møbler. Det går også hurtigt. Flyt jer for helvede.
jeg sænker hende? 11,99. Det er sgu billigt. Hvad vil den der tv-stol med sokkel på? Det billigste koster 6,99. Det er sgu billigt. Hey, fede, du må ikke sove her. Hvad fanden? Nå nej. Så må vi hellere ud til at få kilo. Ja, så skal der løbes maraton. Syv, 8, 9. Det var 12 meter. Hold da kæft, vi flyver jo! Hvad giver den for? Ja. Godt! Flyt jer for helvede! Flyt jer! Ja, så er det noget tid til nogle dejlige kulhydrater over sådan en løvetur. Flyt jer for helvede! Flyt jer! Flyt jer for sagen! Flyt jer! Så tror jeg lige, vi slutter aftenen af med en maraton. Vi ses. Flyt jer for helvede. Flyt jer for helvede. Sådan der, så kører vi. Flyt jer for helvede, flyt jer. Flyt jer. Kom så. Vi skal bare det så vanlige. Tak skal du have nu. Vi ses. Flyt jer for satan. Hvad fanden sker der med håret? Flyt jer. Flyt jer for helvede, flyt jer. Flyt jer nu for helvede. Hvad fanden laver du? Har du fået den? Ja, det var en hård maraton i dag. Jeg skulle nok ikke have spist de flødekartofler, det er ikke over. Men hvad fanden, det går jo nok. Så længe man holder sig i form. Så er det videre. Flyt jer for helvede, flyt jer. Ja, en donut smager også godt. Og så er den søn, det er jo ikke andet end mel og sukker. Flyt jer for helvede. Hold da kæft, laks og højræb, det er fandme billigt. 109 kroner. Så for satan. Så kører vi. Det gør sgu godt i ryggen. Så lige sådan en her. Tak for det. Hej, hej. Ja, det er dejligt at strække ud efter sådan en maraton. Skal jeg få det her lidt på den anden side også? Det gør godt i ryggen. Så er vi strukket ud. Så tager vi toget hjem. Flyt jer! Hvad fanden der en naturmadras? Den tager vi da lige en tur i. Der var en til. Det er sjovt. Så skal du løbe maraton. Så gør det så vanligt, her det er. Hej, hej. Hvad er det, du hører? Techno. Techno, kan du ikke lige skrue lidt op, så jeg lige kan strække ud? Det gør jeg så. Tak skal du have. Vi ses. Hej, hej. Flyt dig. Flyt dig for helvede, flyt dig. Flyt dig så. Flyt dig for helvede. Flyt dig for helvede.
noget tøj. Okay, det er fint. Okay, det er godt, hej. Det ser godt ud. Ja, så er det fedt. Flyt jer for helvede. Flyt dig for helvede. Ser meget godt ud. Så en lille frækkert. Nu kan de få svin. Flyt dig for helvede, flyt dig. Jeg skulle bare ikke til vanlig. Hold da kæft, det ser rart ud. Flyt det kamera for helvede. Så er der lavkage til jer. Jeg får noget sul på kroppen som et pusterør. Det er sgu dejligt at gå hjem og knække de 2 kager. Flyt jer. Hold da kæft. Nu bliver jeg så skide. Nu bliver jeg toxic her. Så kører vi. Flyt dig for helvede. Det er ikke nogen parkeringsplads. Jeg kommer i gang. Det er noget af det fedeste, du har lavet, mand. Flyt dig for helvede. Flyt dig for helvede. Flyt dig nu. Tak for hjælpen. Flyt jer. Hej, Paul. Du er sgu da ikke så stor i virkeligheden. Nej, jeg har dragt på. For helvede, mand.